Halløjsa YouTube, og velkommen til i dag. Så det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvad der skal. Er der nogen, der ved, hvad der skal i dag? Det ved jeg ikke. Nå, jo, det ved jeg faktisk. Jo, i dag så har jeg simpelthen lavet min kanal, og jeg filmer den her video, så ja, og som I kan se, så har jeg det her billede af det min kanal hedder, som også er billedet, som jeg har. Det er Defender 0303, og ja, jeg har tænkt mig at lave lidt forskelligt. Jeg skal til at købe sådan en boks til PlayStation, så jeg kan filme både PlayStation 4 og PlayStation 3. Det bliver blandt andet noget Call of Duty Advanced Warfare, og så også noget GTA. Så ja, og ja, jeg kan godt en hurtig intro om mig. Jeg er 11 år gammel, jeg elsker musik. Jeg har tænkt mig at lave en masse gaming-videoer med mine venner, så jeg har også en anden ven, som også er lige i gang med at starte på en kanal. Han skal I ikke få noget videre om, først når han har fået startet. Men ja, det er sådan set min nye kanal. Jeg havde også en anden, som hed Defender mellemrum 0303, og så lavede jeg sådan en uden mellemrum, og det blev så bedre. Så ja, jeg håber også, at jeg laver en bedre video end før, fordi der var ingen, der gad at se. Det håber jeg ikke, det ender sådan her. Jeg håber, I gerne vil se mig i min video. Jeg har faktisk ikke så meget at sige, men jo, det her det er sådan på en måde en intro, kan man sige, om den her, om min kanal. Jeg tror også, jeg laver en nummer 2, efter jeg har spillet en masse noget, fordi så kan jeg også, i stedet for at bare snakke, så kan jeg også klippe noget ind bagefter. Så, og så I nok kan høre, så har jeg baggrundsmusik, og sangen, den kan jeg lægge ned i description. Så hvis I godt kan lide sangen, så tjek den ud. Den er ret god, det er en yndlingssang. Så ja, men ja, jeg tror ikke, jeg har så meget ellers at sige. Så bare husk at like min video og subscribe.